Goddag alle sammen, og velkommen til endnu en episode af... Det første spørgsmål, vi har i aften, er for Terkel Blitzer Hansen. Blitz. Han spørger, om min far har bumser. Altså, hvis man tager hans hue her, så er hele hans hoved bare en stor bums, fordi han er skaldød. Kunne du godt lide, da jeg var der? Det er mor, hun kommer nu. Den næste er for Oscar Juhl. Prøv nu lige at tage lidt sammen. Jeg bliver lige nødt til at læse spørgsmålet op herovre, fordi det er fandme et langt spørgsmål. Det er fandme rigtigt. Man siger, at blade er grønne af grønkorn. Men hvordan findes der så røde træer? Hvad fanden er det, han siger? Forstår du spørgsmålet? Jamen, hvad var det en gang til? Ej, jeg letter mig kraftedeme ikke igen. En blå... Et rødt træ. Et rødt træ. Et rødt træ. Hvorfor spørg os om rødt træ? Den næste er fra Jonas T. Rasch. Jonas... Er det Enus? Enus. Hans spørgsmål det er... Hvorfor, Christian? Hvorfor? Jeg forstår ikke hele spørgsmålet. Nej, men hvorfor? Er det ham, der skal bære et spørgsmål? Ja, men han har lige spurgt mig, men jeg forstår ikke spørgsmålet. Ja, hvorfor? Jeg forstår det ikke. Ja, men jeg forstår ikke, men hvorfor? Det er fordi, det er hvorfor. Det næste spørgsmål er fra Marius Amsten. Vi skal have nogle ordentlige spørgsmål, Jørgen. Jeg skal videre. Jeg går videre. Spørgsmålet lyder på, hvem er vores idol? Hvem er dit idol? Dit idol? Hvem er dit idol? Hvem er jeg dit idol? Nej! Hvem er din idol? Jeg har ikke en idol. Nej, jamen jeg spørger dig. Min ekskæreste, hun er en dildo. Nej, ikke en dildo. Åh, undskyld. Jeg snakker om dildo. Den næste har jeg lidt svært ved at udtale navn på. Jakob Langer Vatnehammer. That's a fucking name. Spørgsmålet lyder på, hvad sker der, hvis Pinocchio siger, om lidt der vokser min næse? Jeg fatter ikke spørgsmålet, jeg er virkelig dum. Du er ikke dum, Christian. De har mig fucking dum. Det er sgu da ikke hans skyld. Ja, det er hans skyld. Det her pokkende Pinocchio. Hvad hedder han? Pinocchio! Hans næs! Ham der har stillet spørgsmål, jeg er virkelig ikke ked af det her. Jeg er fandme galt. Undskyld, jeg kan ikke slå dig, men jeg slår ham. Hvor så er din fucking question? Hvor er I igen? Kom! Og du vil blive fucking out and see, hvor er det? Simone Nørskov Clementsen. Simone! Last question. Hvad siger jeres familie til, at I laver videoer på YouTube? Vi er ligeglade. Jeg er ikke ligeglad med dig. Jeg godt lide dig. Hold væk. Er du klar, far? Eller hvad fanden sker der? Den næste er fra Lukas Mariegaard. Lukas. Hej, Lukas. Kan din far godt lide kage? Selvfølgelig han godt lide kage. Men du kan jo ikke rigtig spise kage, når du ikke har tænder. Det er det godt. Det er bare til at pisse mig. Men det er okay, for min kage, hun elsker mig uden tænder. Siger hun, at du kan så godt? Ja. Hvad var din far? Det er sgu da. Er det den danske ordbog? Jeg ved altså ikke, om fabber den findes i den danske ordbog. Ah, det står her. Onanere. Jeg er nære. To tænker. Okay. Den næste er fra Jasmine Clausen. Er din far bøsse? Jeg er biseksuel. Når du kommer til min alder, du vil gerne prøve det hele. Jeg bliver lige nødt til at læse det næste spørgsmål op, fordi det er fandme også et langt spørgsmål. Det er fra Rebecca Thyme. Thyme! Nu er det jo sådan, at du er for awesome, og der mener hun garanteret mig, ikke dig, far. Okay. Så kan en baby med en melon, som hjelmen godt klatre op af en pyramide på en trehjulet cykel uden blæ på? Jeg ved simpelthen ikke, hvad fanden det er, hun spørger om. Har du nogen idé om det? Nej. Den næste er fra Christian Træner. Hvor gamle er I, og har I swag? Jeg er 24 år, og jeg har da swag, fordi jeg laver videoer. Hvor gammel er du, far? Jeg er gammel. Du bliver 55. Har du ellers swag? Swag? Jeg ved det ikke. Har du swag? Ej, jeg er swag. Ja, jeg tror, jeg er swag. Den næste er fra Malik Abdiassis. I didn't know Adel Assis. Ja, det tror jeg vist, det er. Få det lyt. Han spørger, om vi kan godt lide fodboldpiger. Selvfølgelig kan jeg godt lide. Jeg elsker fodboldpiger. Men jeg kan ikke på bold. Jeg kan ikke på de andre bold. Kan du måske komme tilbage? Åh! Åh! Undskyld, er du okay? Ja, yeah, I'm okay. Vi må nok hellere afslutte for i dag, fordi jeg tror vist, jeg er ved at slå min far ihjel her. Det er ikke så godt. Er du okay? Ja, jeg håber i hvert fald, I kunne lide videoen, og hvis I gjorde det, så må I meget gerne like, del, kommentere videoen, og... Hvad fanden laver du med? Jeg skulle bare lige nuste dig. Giver du plads? Hvis du skal oplægge tyskerne, da jeg tager den. Nej, jeg vil bare nuste dig. Du skal på mig. Jeg håber i hvert fald, I kunne lide videoen, og hvis I gjorde det, så må I meget gerne like, del og kommentere videoen, og selvfølgelig følg linksene nede i beskrivelsen. Er der noget, du gerne vil sige, inden de slutter? Hej hej. Hej alle sammen. Ah! 1. Nej. 2. Nej. 3. Nej. Oh, shit! Ah! For satan, you fucking sweet! Oh, nej, nej, shit! Oh, shit!
mobil i bukserne. Nej, okay. Vent lige. Jeg ved ikke, om vi skal filme en gang til. Jeg ved ikke, har jeg tændt kameraet? Oh, det var godt. Okay. Oh!